KB Film står nede ved Sønderborg Slot ved bastionen, hvor kanonerne stod og skød ud mod fjenderne, der nærmede sig slottet. Dette er tilbage af ruinen af den. Det lange, smalle hul her var en skydeskår, hvor kanonen skød ud, bang bang. Dette her skulle illustrere en voldgrav. Her ses igen et hul til kanonen. Bang, bang. Her ses et krudthul mere til kanonen. Bang, bang, bang. Nu er vi på vej ind i bastionen.
Nu er vi kommet indenfor i tårnet. Her kan I rigtig se skydehullerne til kanonerne. Der er 5 skydehuller i det hele. Bang, bang.